Det var han! Nej! Og hjertelig velkommen til den her video på Mutti og Truckers kanal! Færdig her! Og den her video, det er jo den, som vores børn glæder sig allermest til, at vi skal filme. Nej, det er virkelig ikke en særlig behagelig video at optage. Jo, men vi får alle sammen gjort rent. Og jeg skal have aftalt nogle procenter med mine kollegaer bagefter, vi har færdiggjort videoen for det her stykke arbejde, kan jeg godt fortælle. Vi skal i gang i Flaskehalsen peger på, og som I nok kan fornemme, er stemningen fantastisk. Og vores børn er bare klar til den her leg, som mor og far jo elsker. Skal vi ikke bare komme i gang? Okay. Den, som flaskehalsen peger på, skal gøre vaskemaskinen ren og tømme rensefilteret. Nej. Og rensefilteret, det sidder nede i vaskehalsen. Det skal jeg nok vise jer, når I får den. Det kan godt være sådan lidt klamt, faktisk. Men skal vi ikke se, hvem det er, der skal ordne den her lille ting her? 3, 2, 1, kør! Det er da ikke mig. Hvad fanden er det så? Den der, den vej. Den rammer dig, skat. Skal du få altid de ulækre? Der kom med for at grine af far. I håber, jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg altid skal lave det ulækre. Den er fin ren, den der. Det er ikke noget at gøre ren handel. Den er, som den skal være. Ej, den der er travlt i. Ej, er den ikke engang ulækker? Næ. Nej. Ej, der må der være noget derinde. Nej. Ej. Det er ikke en ting, du. Ej, hvor kedeligt. Ej, mig, der kom efter her, da. Det var da nemt. Ej, total. What? Ej, jeg troede, den var fyldt med alt muligt ulækkert. Tror jeg faktisk også. Den er da ikke helt rent det inden, kan jeg se. Ej, det er da lidt ulækkert derinde, faktisk. Det lugter også lidt mærkeligt, synes jeg. Det blev jo gjort ordentligt, når jeg gør det, hva'? Mhm. Bumpsy. Den, som flaskehalsen peger på, skal fjerne spindelvæv i hele huset. Ej, det gider jeg ikke, tak ikke. Det er også klart. Go! Nej! Ej, ej, stop nu lige! Ej! Ej, stop nu lige, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Det laver vi lige. Det er lige om. Nej. Prøv lige at høre, er det noget, I har aftalt? Vi kan faktisk lave det hele, eller hvad? Nej. Det er dig, der drejer flasken. Det er også noget, jeg godt kan lide, for det. Så er det jo også rent det hele. Alle hjørner. Du må faktisk godt gøre det på mit værelse. Og Maxis, den her bruger jeg. Det er et problem, det er bare, at man får helt hold i nakken af det her. Prøv at se. Nå, jeg tror ikke, den virker mere. Det her, det er værd. Prøv at se den store. Det hænger værd. Ej. Så er det også done. Den næste flaskehalsen peger på. Skal ej, det giver jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen. Prøv lige at høre, så må vi snyde lidt. Det kan ikke være rigtigt. Det gider jeg. Her snyder vi ikke. Den næste flaskehalsen peger på, skal gøre Tulles bur rent. Kør. Nej. Det var lige hvordan for dig. Nej. Så bare giv den meget gas, så. Bare gå i gang med den, dog. Du har heller ikke noget mod fugleklatter. Og den skal gøres rigtig rent, du ved med alle ribber og det der. De skal bare spille. Nej, havde du det gjort det, hvis det var dig? Nej. Er du glad, Max? Nej. Det var en god en. Det er sådan helt. Ej, hvor er nu flytter vi det her kræ herovre. Dygtig, Max. Når du ikke gjort det nu. Sådan. Det er faktisk ret godt, du lærer det her, Max, fordi når vi så... Fordi det er sidste gang, jeg gør det her, ja. Når du så... Så skal du putte alt hans legetøj ud.
Nej, hvad? Hvad skal jeg gøre? Der skal du ud af det her kæmpe, der har vaske. Og så skal du ud af det her. Og så skal du ud af det. Skal du vaske den her, vaske den her, vaske den spejl. Giv den ny, den her, giv den ny mad, og giv den ny vand. Ja, hallo, hallo, hallo. Der, jeg skulle bare rense puret. Jeg skulle ikke tage at give den manikyre eller muligt. Den skal jeg bare ud. Ja, min mand. Altså, det var hele fugens vægt i afføring, der ligger her. Den er jo ren, så derfor så skal den selvfølgelig lige have en omgang rengøring. Så er den fuldstændig ren. Det er altså ikke noget for mig, det her. Nej. 10 kroner i timen kommer op. Julie, han bliver så glad for sin nye bund. Han har aldrig set noget så detaljeret og flot før. Han tror, han er ude i vildmarken igen. Sand. Så skal du bare tvære det rundt, så det lige passer. Jeg kan da ikke mærke til, om der er en fedt. Så, kammerat. Skal du se din trip? Opgaven er færdig. Godt, Max. Det flaskehalsen peger på, skal feje indkørslen. Nej. Jo. Hvem skal feje indkørslen? Jeg kan se et problem ved den her leg nu. Nå, hvad så? Hvorfor mig og far? Mig og far, hvad så? I sidder så tæt på hinanden, og mig og far, vi har sådan en kæmpe hale. Bla, bla, bla. Så er det bare at gå i gang, du. Hvorfor fejrer man en indkørsel? Det er jo uden for det her. Man er ved at lære at fejre. Ja, jeg prøver noget nyt. Skal vi op i den her, Max? Så er der fri bane, Max. Ej, der ligger sådan noget lige der. Det gør der sammen også. Done. Så sætter I to plads. Endelig går plads, så vil jeg lige bytte plads med dig. Jeg kan da lige passe, at det er lejligt på igen, Mark. Blander den nok over med dig. Er det Mark, der skal dreje igen, jo? Den næste flaskehals, som peger på, skal vaske gulv i køkkenet. Nej, nu stop. Det er det. Mark, det. Det var Hanne! Nej! Jeg gider dig ikke! Yes, yes. Ej, det gider jeg ikke. Så gør det altså noget. Hanna, kom. Hvem er det, sko? Det er min. Står i vejen. Jeg er lige på det. Jeg er lige på det. Birken står. Done. Okay, den næste, som flaskehalsen peger på, skal højtryksbremse udestuen. Og det er fordi, vi har jo lige tømt udestuen, fordi den trænger til at lige at blive spuglet over. Er I klar? Ej! Vi er ikke med i de her ulejligheder længere snart. Det giver ingen mening, det er mig, der skal lave det hele. Det er godt nok blevet trist. Ikke... Det var en trist leg den her gang. Vi kan jo ikke snyde. Ja, det ser godt ud, far.
Husk at gøre det der i hjørnet også. Nu kommer der virkelig en dårlig ting. Den her ting, den fylder så meget og tager så lang tid, at hvis man skal lave den her opgave, så må man gerne lave den i morgen. Og så sætter jeg klippet ind. Så den flaskehalsen peger på, skal afrime fryseren i morgen. Åh, jeg gør det ikke. Jeg nægter. Er vi klar? Ja. Det var ingen. Heldigvis. Ha! Det var dig, Anne. Den fik du. Jo, den rammer dig. Den fik du. Det er en ny morgen, og jeg tabte jo den her mega, mega træls ting, at fryseren den skal afrimes. Er klar? Oh my god. Og så er der alle dem her, som også skal gøres ren. Yeah. Så er det blevet tid til at sætte skufferen ind igen. Du står stadig ikke. Ja, nu er jeg faktisk done. Nå. Uha! Så fik vi ordnet alle tingene. Men nej, du har bare ligget og hygget dig. Ja. Du har set noget YouTube og sådan lidt. Det har været fantastisk. Bare vi andre kunne få lov til det. Jeg synes, det her det er en ikke så sjov leg efterhånden. Jamen, du får det lært, Max. Hvis du sidder derude og tænker, at dem skal vi have flere af de her videoer, så skriv gerne ned i kommentaren, hvilke opgaver I synes, vi skal lave. Mor og far krydser selvfølgelig fingre for, at det er noget, der lander på dig. Det var jo baseret på, at det var os, der skulle sidde og se fjernsyn, og så det var børnene, der skulle arbejde. Det var ikke os. Tusind tak lige som med, og have det rigtig godt. Kan I have det godt derude? Hils på hinanden. Pas på jer selv. Følg mig på Instagram. Farvel. Farvel, jo. Pas på mor og far. Hej. Hej.